I den her video der vil jeg vise dig, hvor nemt det er at få samlet alle dine oplysninger til dit årsregnskab gennem vores digitale platform. Du starter med at indtaste dit CVR-nummer, og så henter platformen selv en masse data omkring din virksomhed. Du kan se herovre til venstre, der er nogle stamdata omkring din virksomhed, og her ved siden af bliver du præsenteret for nogle forskellige nøgletal. Du kan klikke på den røde knap, og så kan du læse lidt mere om, hvad de handler om. Så trykker du næste, og så bliver du præsenteret for vores priser og pakker, og det er altså ikke fordi, du skal betale med det samme. Det er først, når du har et færdigt årsregnskab, at du skal betale. Priserne her er faste, og de afhænger af, hvor stor en omsætning der er i din virksomhed. Og så vælger du den pakke, der passer til din virksomhed. Når du trykker på næste, så kommer du ind på en side med nogle indledende spørgsmål. Her skal du svare så godt som du kan selvfølgelig. Du kan klikke på spørgsmålstegnet, hvis der er noget, du er i tvivl om. Du har nu besvaret de indledende spørgsmål og er klar til at gå videre. Her skal du oprette dig som bruger i vores system. Når du har oprettet dig som bruger, så kommer du ind på min side, og herinde har du adgang til beskedcenteret, og det er også herindefra, at du tilføjer en bogholder, hvis du har sådan en. Det kræver, at din bogholder først er oprettet som bruger også. Det er også herfra, at du tilføjer en ekstra virksomhed, hvis du for eksempel har et holdingselskab. Vi har brug for nogle flere oplysninger for at kunne lave din årsrapport. Derfor skal du trykke på Fortsæt her. Platformen indhenter selv oplysninger om, hvem der er ejer og direktør i virksomheden. Du skal indtaste mail og telefonnummer, så vi har mulighed for at sende jer en besked, når årsrapporten er klar. Her skal du vælge dit økonomisystem. Vi vælger Economic, som åbner i en anden fane, hvor vi har mulighed for at tilføje appen. Så er vi kommet til step 3, som er kontomapping. Hvis din virksomhed følger en kontoplan, som er nogenlunde standard, så kan vores AI automatisk lave opmapping og bruge i regnskabsanalysen. Hvis der er konti, som den ikke kan finde, vil det stå under konti uden tilknytning. Og her skal du så manuelt vælge, hvilket konti det passer til. Nu er vi kommet til step 4, som er den udvidede regnskabsanalyse. Her bliver du stillet spørgsmål, som passer til din virksomhed og til de poster, som du har i dit regnskab. Du kan altid søge hjælpeteksten frem, hvis der er noget, du er i tvivl om. Du kan også altid trykke på den røde markering, hvis du er i tvivl om, hvilke poster det drejer sig. Spørgsmålene i spørgeskemaet er tilpasset din virksomhed, så du får altså kun spørgsmål, som er relevante for dig. Hvis du oplever problemer undervejs, så er du altid velkommen til at sende en besked til os via beskedcenteret. Vi er tilgængelige og klar til at hjælpe dig videre. Når du har gennemført spørgeskemaet, så trykker du på næste. Så er vi kommet til step 5, som er et overblik over din kontoplan. Her kan du drag og drop, hvis du har afstemninger eller tidligere årsrapporter, du gerne vil vedhæfte. Det er også her, du har mulighed for at skrive en kommentar eller markere, hvis du har brug for hjælp. Der vil altid være en godkendt revisor, der kigger på din sag, så vi er sikre på, at alt stemmer. Når du har kigget din kontoplan igennem, så kan du trykke på næste, og så er sagen landet på vores bord. Herfra så gør vi sagen færdig, og du får besked. Vi har brug for, at du giver os adgang til skat, og der skal du følge vejledningen, du finder her. Det var det. Nu har du givet alle de oplysninger, og vi kan komme videre med at lave din årsrapport. Du hører fra os, så snart den er klar.